TV. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon. Jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjemmefra. Jeg ser sin mor i kampen for. Alt det tv har gjort hendes vinterdag. De siger jeg ikke er helt normal. Video, den kører nat og dag. Video, når jeg skal slappe af. Bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er videomand. Mine venner synes det går for vidt at sidde og glo på alt det skidt. Men jeg er ligeglad, for mig er det bare sag at se på video hele dagen. Video, den kører nat og dag. Video, når jeg skal slappe af. Bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er videomand. Video, den kører nat og dag. Video, når jeg skal slappe af. Bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er video, jeg er video, jeg er videomand. Hold da op, Mike. Hvor er du en lækker fyr? Du er super god, Mike. Og du synger flot, og du ser rigtig godt ud. Og nej, pigerne må være vilde med dig. Og ved du hvad, jeg lagde mærke til, Mike? Du var endda i stand til ligesom at have noget teknik med hagen og sådan nogle småt ting der. Du har rigtig lyttet godt på. Der er ingen tvivl her. 5 points! Yep. Så kom du lige der, Mike, og flere klasser vidste dem alle sammen, hvordan det skulle gøres. Det var rigtig sejt, og du gik klart igennem. Du har en rigtig god stemme, så det var rigtig godt, og du gav den gas, selvom du måske var lidt nervøs. Men du skal også have alle de point, jeg overhovedet kan give. Så 5+.